Ej, jeg så ikke lige, mens jeg gjorde det. Okay, så på det sidste har jeg gerne vil klippe mit hår i en bob. Jeg er nervøs for at gøre det, for jeg er så bange for, at jeg fortryder det. Nu skal jeg bare gøre det. Det vil bare være så sjovt at prøve. YOLO. Okay, jeg tager bare lige lidt af gangen. Så er der her. Fuck. Nu kan jeg i hvert fald ikke gå tilbage. Ej. Fuck. Det passer ikke. Okay, men jeg føler egentlig, det bliver okay lige. Det var jeg nemlig lidt nervøs for. Fuck, der ligger meget hår. Jeg vil gerne have det. Jeg tager altså lidt af gangen. For jeg er bange for, at det bliver skævt. Fuck. Jeg dør. Fuck. Okay, vi starter lige med det her. Jeg tror, det skal være lidt kortere. Ej, hvad er det? Okay, så tager vi lige videre her. Okay, det tror jeg blev lidt skævt. Og så bagefter skal man vist læne hovedet og så tage det. Det er jo sygt det her. Jeg prøver lige med den store her, så hvad den lige kan. Okay, fuck, den er skarp. Ej, jeg så ikke lige, mens jeg gjorde det. Fuck. Men det skal være kortere. Det skal være lidt højere op. Ej, jeg ved ikke, om der også lige skal lidt vand i. Jeg tror, det er nogenlunde her. For helvede. Det er lidt kortere, men det er super, for det skal det jo. Okay, derovre. Fordi jeg stresser. Ej, jeg ryster. Okay, sidste her. Jeg vil hellere lige klippe det lidt for langt. Jeg dør. Fuck, der er meget hår. Jeg henter et spejl, så jeg kan se det bagfra. Okay. Hvad er det for en lille touch, jeg har lavet der? Okay, nu skal jeg lige til at koncentrere mig lidt. Det kan være, at jeg skal gøre det vådt nu, eller hvad? Den der lille, hvor kommer den fra? Den skal vi lige have væk. Jeg tror lige, jeg gør det vådt. Okay, nu har jeg lige hurtigt gjort det vådt. Ej, jeg dør seriøst. Men fuck, jeg tror, man kommer til at komme meget mere volumen i. Jeg har aldrig haft så kort hår. Da jeg var lille, havde jeg altid bob. Fuck, jeg dør. Jeg tror snart, min kæreste kommer hjem. Jeg er spændt på hans reaktion. Fordi den der jeg smed ham, så var han virkelig skuffet over, at jeg ikke havde det. Jeg synes, der var virkelig pænt til mig. Der var der lige et langt hår i hvert fald. Det var det vist godt, jeg gjorde det godt. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg selv tør at gøre det kortere, for jeg er mega bange for, hvis man fucker det op. Ej, men jeg tror, jeg synes, det er ret sejt. Jeg elsker at prøve nye frisyrer, og det er virkelig lang siden, jeg har prøvet det. Hvordan fuck klipper folk det på ryggen på sig selv? Det fatter jeg ikke. Okay, skal jeg klippe det lidt kortere? Jeg gad godt sådan på videoen, så det var. Men man gider ikke at fuck det op. Bare lidt. Jeg føler, det var en god længde, den der. Den her side, er den ikke lige så kort, eller hvad? Men fuck finde ud af det. Hvad sker der her? Det forstår jeg ikke. Er det min næse, der gør det? Okay, er det bare på øjemål, eller man ser, om det er lige? Jeg tror, det skal være kortere, for jeg vil ikke gider ikke, det rammer skuldrene. Fuck, det er skævt. Det kommer min roomie til at ret. Det ved jeg ikke. Rode mere rundt med.
Fordi så bliver det bare for kort lige pludselig eller et eller andet. Jeg henter lige en finde, så finde er det. Er det tørt? Nu er det godt nok lidt puffy, synes jeg. Jeg gad godt lide at have de der hår bagpå, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Alt det herinde skal vel tages, tror jeg. Hvordan er det nu? Det tror jeg bliver senere. Jeg tror, nu vil jeg lige prøve at style det. Men jeg føler godt, at jeg kan lide det. Nå, jeg styler lige hurtigt, tror jeg. Kan nå det, inden min kæreste kommer. Det er godt nok lidt sjovt, synes jeg, når det er så puff. Fuck, jeg tror min kæreste kommer ind. Fuck mig. Fuck. Hvad skal jeg gøre? Lækkert. Ja. Kig på mit hår. What? Jeg så det slet ikke. Nej. Ej. Men jeg er lige ved at klippe det lige nu, så det er lidt puffet lige nu. Mathilda skal lige hjælpe. Hvad synes du? Du er lækker. Wow. Ej, det klæder dig. Hvor er du fin. Nu prøver jeg lige at style lidt. Det er lidt sødt, når man også har det sådan her. Er det sådan lige nu overhovedet? Nej. Jeg tror, det bliver godt, når Mathilda lige retter det til. Men tak fordi I er med. Og jeg ser, kan han feste hele ugen. Okay, kan jeg godt. En lille kanin.